God aften. Endnu et år er gået, men et nyt og spændende år ligger foran os. I år 2015 vil regeringen sætte endnu mere fokus på vores allesammens velfærdssamfund. Vi er et godt skridt i den rigtige retning ud af finanskrisen, og dette medvirker til, at vi fortsat kan investere i supersygehuse, i at gøre folkeskolen endnu bedre, at vi kan forbedre og effektivisere vores videregående uddannelse, og i det hele taget styrke det danske samfund og dets muligheder. Vi ønsker fra regeringens side at først og fremmest at nedsætte lange ventetider i forhold til behandlinger og operationer. Derfor vil regeringen kigge nærmere i år 2015 på både sygehuset, men ligeledes på et mere bredt samarbejde med det private erhverv, således at visse opgaver bliver udliciteret. Et andet centralt hovedområde, regeringen vil sætte ind overfor, er at få styrket de, som i dag har det dårligere vilkår end andre, blandt andet med hensyn til den sociale arv. Vi skal ikke kun til gode se de forreste i klassen, men ligeledes i samlet flok løfte og tage hånd om dem, som har det sværere end os andre, og i det videre og efterfølgende liv. Vi skal i år 2015 være bedre til at kunne vise medfølelse og forståelse over for visse personer, som vi normalt ikke ville have haft kontakt med. Vi skal vise verden, at Danmark er et land med muligheder og mangfoldighed, ligegyldigt hvad land du kommer fra. Vi skal kunne acceptere hinanden og vise solidaritet. Vi har i 2014 været vidne til krig og ødelæggelse, og har derfor fortsat danske F-16-fly i luften for at hjælpe til i de områder, som lider under barbariske grupperinger, såsom ISIS. De henretter alle, som ikke er samme overbevisning. Dette medfører store strømme af flygtninge. En del er kommet til Danmark, og andre til andre lande i Europa. Derfor må vi som danskere også vise solidaritet over for disse mennesker, som er flygtet fra deres eget hjemland, og hjælpe dem så godt som vi nu kan. Vi er i Danmark beriget på mange fronter, og bør derfor også vise overskud og solidaritet over for disse flygtninge. At vi vil byde dem indenfor og hjælpe dem så godt vi nu kan med at få gangsat et nyt og bedre liv. 2014 har været et begivenhedsrigt på mange måder, og jeg er sikker på, at 2015 også vil blive det. Vi befinder os stadig nogle år efter med efterdønninger fra finanskrisen, men vi er på vej mod lysere tider. Vi skal dog blot huske på at løfte i samlet flok og fortsat være villige til at spænde livremmen ind, når det gælder. Må alle få et godt 2015 og godt nytår til alle. Mine 3 lovforslag er derfor 1. Der skal være færre elever i folkeskolen og i gymnasiet. 2. Vi skal bruge flere ressourcer på dem i folkeskolen og gymnasiet, som har brug for det. 3. Vi skal prøve så vidt muligt at lave et bedre samarbejde med det private og det offentlige erhverv, så vidt muligt, så alle får den støtte og alle får den tid, de har brug for. Med dette mener jeg, at folk ikke skal sidde og vente lange eller flere dage på at komme ind og få en operation eller blive helbredt for en sygdom. Må I have et godt nytår.